Vi mødtes en aften i spektakel 14 til Elektronøjs. Jeg så dig ned i porten. Der blev snakket om ungens rydning. Du havde lige fået en ny piercing. For tiden går jeg har det lidt ned og tænker meget på, hvad jeg man skal være. Skulle være blandt pirater. Skal jeg besætte et hus eller tage til Kina? Så skrev du og spurgte, om vi skulle spise en falafel. Vi tog en tur til Nordhavn på din lounge. Du kyssede mig i mørket nede ved søerne. Ugerne går, og jeg spekulerer, om det bare var en nat, eller var det mere? Tror vist nok, jeg kan lide dig mere, end du aner. Skal vi spise en partysis? Nå nej, du er veganer. Den nat, du sagde til mig, at du ville høre mig, kunne jeg mærke, at jeg var lykkelig, hvis jeg blev på hos dig. Men ikke fordi vi skal være sådan altid. Fedt, vores kærlighed er som lidt alterner. Så skrev du og spurgte, om vi skulle spise en falafel. Vi tog en tur til Nordhavn på din Long John. Du kyssede mig i mørket nede ved søerne. Pludselig en dag skulle vi snakke lidt alvorligt. Vi så hjemme hos dig. Vejret det var dårligt. Du sagde at du ville have et af mit forhold. Hvad fanden siger man til det? Jeg vil ikke være borgerlig. Men da jeg så dig kysse med Christoffer ned på Julius Thompsons, følte jeg mig helt alene. Jeg rystede kanden og skrev på en mur. Men et skøj er ånden og systemet.